Jeg hedder Stig, og jeg stod på Store Torv i 30 timer. Jeg sagde ja til at medvirke, fordi jeg første gang det blev præsenteret for mig tænkte, nej, det skal jeg ikke. Jeg er vant til at stå på scenen som en anden, og det at skulle træde ind i et værk som sig selv er vildt grænseoverskridende i virkeligheden. Og så det, at det var så provokerende, altså tanken alene provokerede mig, og det fik jeg bare virkelig lyst til at undersøge, også det der med at prøve at være en del af et stykke kunst på en anden måde, en performativ måde. Altså jeg vil sige, det var virkelig rart at få tøj på kroppen. Jeg havde ikke lyst til at stå der kun iført underbukser i 30 timer. Altså jeg har faktisk ikke det store problem med at skulle vise min krop. Jeg var bevidst om, at jeg sådan en hverdagskvapset eller sådan, ikke? Og så i den kontekst, altså jeg synes jo, jeg afspejlede alt andet end en, der mangler noget. Men det synes jeg faktisk var interessant. Det paradoks, eller det modsætningsforhold, der er i, at jeg står der som sådan en meget hvid, cis-kønnet mand, der ikke mangler noget. Og så skulle postulere, at jeg har brug for folks hjælp. Og det er jo der, hvor det er sjovt, fordi jeg synes jo, kunstværkets præmis ændrer sig alt efter, hvem der står der. Det blev netop pointen med værket, synes jeg, når jeg stiller mig derind, at afspejle folks behov for at hjælpe en, som overhovedet ikke har behov for det. Når der faktisk er mange i verden, som ikke bliver sat til skue på den måde, men som har meget mere behov for hjælp, end jeg havde. Det første, jeg fik, var jo nogle medarbejdere fra Sydbank, der kom over med noget merch. Og der kan jeg huske, at jeg sådan tænkte, jamen, så blev det lige pludselig en reklame for Sydbank. Altså, Sydbank, tænker jeg ikke, bare stiller sig ud og deler gratis tøj ud til dem, der mangler jo. Altså, det har vi jo egentlig også snakket meget om, os der var involveret i det, at vi får jo meget mere hjælp, end folk ellers gør. Der var en gymnasieklasse henne, som gav mig resterne af deres pastasalat, sådan 2 store bæreposer af pastasalat. Men på bænken lige bagved, der sad der en hjemløs og kiggede, og alle stod med ryggen til. Altså, det var jo værket lige der. Der var mange, der kom og gav noget mere for deres egen skyld end for min. Altså, det var også den der overflod af ting. Og det blev også sådan lidt for meget i virkeligheden. Det blev lidt grotesk, sådan, jamen, hvad skal man med alt det her? Det par der, jeg snakkede om med sygeplejersken og hendes ven der, han gav mig sine sko, så han gik rundt i bare tæer. Hvor mange ville egentlig gøre det, ikke? Der er ikke noget, de selv må undvære for at kunne give mig noget. Og det er også derfor, jeg kommer tilbage til, at deres tid, altså når de rent faktisk gav mig tid, og gav sig tid til at stille sig op og snakke med mig, eller det blev ret kostbart og værdifuldt. Jeg tror, det er meget forskelligt, hvad folk har taget med, når de har oplevet det her værk. Det er jo virkelig et satirisk værk også, eller sådan, at det udstiller jo på en eller anden måde sådan hykleriet, overfloden i vores samfund. Jeg håber, at nogen lagde mærke til det. Til det aspekt af værket.